Hej så YouTube. I dag vil jeg starte en serie, der hedder Minecraft. Ikke ved jeg Minecraft, der er ellers ikke klikket. Godt. Bird. Jeg ved ikke hvorfor jeg tager det her, men bonuskiste. Boom. Fredbird. Men tilfældigt. Og jeg håber bare det vil være godt sige, at jeg har prøvet det. Jeg ved ikke om det er det samme begge. Om det er sammen i 2 verdener. Det var det kraftigt, men yes. Det var dejligt. Vi starter med en stone pickaxe. Fuck. Det er dejligt, for så behøver vi ikke ned at mine sten. Det er det samme. Ja, hvad hedder det? Der er en stone pickaxe. Nej, en stjæl. Jeg sætter ikke sten hernede. Holy shit, det er sjovt, jeg får en sten. Det var det helt vildt. Sådan der. Hvad helvede, hvilket lag er jeg på? 3. Oh my god, nu kommer sten. 3. Okay, så tager vi alt det der her. Nu tror jeg, vi 9. Nej, sten, vi skal nok have. Nu er jeg ved at have noget, så vi skal bare tage noget. 3 gange 3, det er 9 gange 3, 27 stykker får vi, hvis vi mener, det var minus 26 stykker. Der har vel også noget der. Ja, det var minus 1, tror jeg. Jeg ved det ikke. Ja, jeg har regnet rigtigt. Jeg tænker, vi lige tager en stack. Spørgsmålet ikke rigtig lige at mine med det samme. Jeg ved ikke, skal der være noget baggrundsmusik? Det tror jeg også, der er. Jeg regner med, at de bliver sådan cirkus en 10 minutter per episode. Tre, 4, 5, 6. Her er 2, 3, 4, 5, 6. Sådan der, så har vi lige der. Så har vi lige over en stack, så kan vi ikke have den. Men yeah. Det her biome her, det synes jeg selv er mega fedt, så kan man også bygge en masse forskellige ting. Jeg får den af det slags af det der på toppen. Det kan ikke blive hyggeligt, når det er en så bare lige noget tilfældigt. Og det er jord, der er i toppen, så... Så. Perfekt. Så synes jeg bare, at vi skal lave en workbench. Og så laver vi lige en økse, og så fylder lidt træ. Så nej, jeg tror bare, vi tager på opdagelse og... lige kigger på nogle forskellige ting. Jeg har også lidt mad af den på normal. Det er fint. Jeg kigger, hvor højt lyden den er. Hvorfor skal det der klik lige til sidst altid være så højt? Jeg ved det ikke. Vi skal lige have 16, så vi har en stack. Så tager vi lige 32. Det her, det skulle gerne være en serie, der kunne fortsætte lidt tid. Fordi jeg selv har haft lyst til at optage. Så længe man har lyst, så kan man jo lige så godt, så skal man jo optage. Hvis man ikke har lyst, og man bare tænker, jeg vil bare gerne optage, fordi jeg vil ikke lide det, så skal man jo ikke optage. Altså, det var for mange, men glem det. Så synes jeg, at vi skal gå på updates, eller finde ud af, hvor vi skal bo henne. Så jeg vil lige være der med lidt træer.
Ellers så gider jeg ikke. En boulder derovre måske. Og så tænker vi kunne lave en el til noget madfarm, eller madmaskiner og sådan noget. Denne. Helvede. Seriøst. Så. Derovre, det kunne... Nu kommer lige derop, der... Nej, så gider vi skal bo op til en skov. Og hvad det går lidt tid, før vi finder det rigtige... Jeg kan godt lide det der. Det ser pænt ud. Slaghaldergris. Er det sand, eller er det til noget? Det er sand, det er fint. Det er også en skov lige der, så synes jeg bare, vi skal bo her. Er et fint sted. Nej. Så synes jeg ikke, vi skal spise flere æbler end højst nødvendigt. Jeg ved ikke, om jeg lige skal bruge hernede. Jeg skal lige have en skål, så jeg kan fjerne noget sand. Så. Så jeg synes bare, vi skal fjerne det her bag. Det begynder jeg bare med. Jeg synes, det er flot bare egentlig. Det synes jeg. Og hvis nu der er sådan noget, I synes, jeg skal bygge en idé, så stil den ned i kommentaren. Skriv den ned i kommentaren. Jeg skal nok kigge næsten alle sammen. Og hvis vi kan få sige 4 likes, 4 likes på den. Nej, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke at tælle likes. Ja, så... Ja. Men jeg håber selvfølgelig, I vil se de her serier her. Nej, det er rigtigt. Det her program her, jeg bruger, det er kun på 25 frames per second. Og lige meget om jeg har 70-60 fps, det viser kun til 25 fps. Jeg beklager den første episode, der ikke er helt vist det. Svaret siger, at jeg har 25 fps, selvom jeg måske så kan spille med 80. Så står der kun, så er det lige, hacker lige så meget, hvis det bliver 25. Så det må I undskylde. Jeg skal lige have downloadet noget andet. Jeg bruger noget, der hedder Farstone Capture. Det er OK, der lægger Pommerns til. Og Pommerns, det betyder faktisk, der er en konge, der hed Erik af Pommern, som kom fra Pommern, som hed Bugislav, som blev omdøbt til Pommern. På grund af, at dronning Margrethes søn var død, og så var de nødt til at have en ny, og så hendes søster adopterede ham for en, der hed adopterede en dreng, der hed Bugislav, der kom fra Pommern. Og så fordi han var en dårlig konge, så blev han kaldt af Pommern til. Derfor. Så ja. Men I må også gerne skrive nogle emner, jeg kan snakke om, hvis det er. Men jeg ved ikke, måske så kommer det også til at op til måske fra en server, men det bliver ikke en fast let's play, det var resten af siden af. Der er meget endnu. Vi bruger lige den her skov der, så dækker vi lige det der vand til, så laver vi en ny. Allerede optaget i lige nu, det er allerede ved at være slutningen på episoden. Så vi dækker lige det der vand til, og så er det slut for denne episode. Jeg tror ikke, jeg behøver at tage det der af. Sådan her. Jeg har lige fået til at se lidt naturligt ud. Vi lagde det der i, jeg ved godt, det spiller skov. Men nu gør vi det bare sådan her. Hvis det ikke lægger for meget i næste episode, så tror jeg bare, at jeg beholder Farstone, for jeg gider ikke tage down fraps.
vi løber i hvert fald ikke tør for reds at hente. Så. Ej, jeg havde optaget 18 sekunder for mig. Jeg tænker, at vi godt lige kan sætte det sidste her. Okay, det var faktisk ikke sådan, vi havde ret meget red sand tilbage. Nå, nu begynder der at spille net. Nå, jeg har ikke nogen for. Oh my god. Jeg skal lige ved koordinatoren og F2. Men mange tak fordi I så med, og hej hej.